1988, ganske kort tid efter, jeg selv var blevet en del af en frikirke, der var jeg teamleder på et evangelisationsteam i København. En aften deltog vi i en koncert, og til den koncert var der en iransk flygtning, der havde forvildet sig ind, og han kunne kun tale en lille smule tysk, og det var det eneste fælles sprog, vi havde. Så ham sad jeg og forsøgte at tolke for i løbet af aftenen. Midt i det hele, der kommer der en svensk pige fra mit team hen til mig. Hun er meget generet, hun er meget, sådan, meget stille, og hun siger, jeg har nogle ord, der presser sig på ind i mig, men jeg synes, det lyder arabisk, det lyder mærkeligt. Jeg tør ikke lukke dem ud. Så siger jeg, jamen, nu har vi jo vores ven siddende her, og han læser arabisk i sin koran hver dag, så det kan være, at han kan hjælpe dig med at fortælle, hvad det er for en sætning, eller hvad det er for nogle ord, du har inde i dig. Og hun stillede sig op foran ham, og så lukkede hun op for posen, og så talte hun arabisk. Og han kunne jo genkende, hvad hun talte om, at Gud han er stor, og Gud han er en, osv. Koncerten gik sin gang, og jeg fik snakket med ham og forklaret ham om pinsedag og så videre. Han fik min adresse, og så skiltes vores veje. Et halvt år efter, der får jeg en mail, skrevet på Farsi, så jeg fik en til at hjælpe mig lige at oversætte. Vores ven fra koncerten havde simpelthen mødt en iransk kristen i Odense, som havde hjulpet ham, og han havde selv fået et møde med Kristus og var en del af en kirke nu. Og det lille møde i København med en svensk pige havde nok været det, der gav et godt skub på vejen.